den her video. Nu kommer det der et billede og min omgang fra julekoppen i dag. Og jeg går i Roskilde Teen Gym 2024 til 2025, tror jeg det er. Jeg er 10 år. Jeg siger bare lige et par info. Og hvis der er nogen, der er nye. Og så, ja, det er julekop 2024. Okay, der er lidt billeder af mig, hvor jeg har fået sat hår. Jeg fik glimmer i håret og sådan noget. Og så står Felia der. Og Emma der. Jeg har seriøst glimmer på min trøje, det var så irriterende. Og det der, det er en tot, der hænger der. Det ved jeg faktisk ikke, hvad er. Det er i hvert fald ikke en tot. Her kommer første minitramp. Eller første omgang på minitramp, og jeg er den første. Jeg er den første, der løber. Så er det Pegasus, og jeg er ikke med i de 2 sidste omgange. Og min mor, hun kan blive til at slette sidste omgang, men I kan faktisk godt få lov til at se. Kom her. Det var vores fejl for, at vi ikke kom op på 3. plads. Tror jeg i hvert fald. Og her er vores rytmeserie. Min mor, hun skulle lige skifte hånd med filme i. Jeg står herovre. Det kan I så godt se. Der er virkelig dårlig kvalitet, men det må jeg altid undskylde. Og vores rytmeserie var også lidt ude af takter fra Sofie. Men ja. Der var ikke så mange fejl. Og jeg var ude fra gulvet. Ja, jeg røg ud på gulvet en gang.
Men vi skal gå lige videre. Lige videre. Oh my god, du var baneomgangen. Her er baneomgangene. Og jeg er den forreste her. Filmer hernede. Det blev lige sløret. Der er jeg tredje forreste. Der var jeg den anden forreste. Det var min omgang til, hvad det hedder, teamgym i vores, hvad det hedder. Oh my god, det er helt ude. Ja, nå. Det var vores julekamp. Vi kom på en 6. plads. Det er lidt, hvis jeg ikke har sagt det endnu. Jeg er lidt skuffet, men også vi var 1,8 point for at 3. plads. Så det er jo meget godt. Køge, som er mit gamle hold 2, hvor min bedste ven er på. Hun kom på 2. plads. Og alle mulige et eller andet hold, som var virkelig vildt, altså sådan, virkelig. De kom selvfølgelig på 1. plads, altså alle mulige jeg kunne slet ikke, jeg forstod den slet ikke, altså sådan, de lavede alt muligt, jeg kan ikke sige, hvad de lavede, altså, jeg forstår det bare ikke. Der var et hold, der var pissegodt, og hvorfor er det så nede i vores række, altså sådan, det var der hold 1, jeg synes, pulje, altså det var virkelig irriterende. Så det kunne godt, de skal ikke være sammen med os til de rigtige konkurrencer, det vil jeg bare lige sige. Og hold 2 i Køge, dem synes jeg altså heller ikke skal være sammen med os, de er altså også. Jeg synes, det er fint nok, men jeg føler, de er lidt for gode. Ja. Men anyways. Tak fordi I så med den her video. Vi ses, og så vil jeg bare lige sige held og lykke til aspiranterne i Roskilde og i Køge på søndag. Vi ses, og jeg kommer måske også til at filme noget på søndag, fordi at jeg kommer om aftenen, fordi min søster hun har julekamp der med Køge. Mini 4. Vi ses!